Fisemagneten! Fisse! Okay. Men nu står vi lige før en samtale. Det er ret ubehøvlet at bryde ind i en samtale. Nummer 6. Jeg kan godt lide 6. Okay. Skal bare suge kokain nu, mand. De kommer ind nu. Jack, hvor fanden blev... Jack for helvede. Stå med lommelygten. Sådan der. Du kan da ikke bare komme ind og stå og sige mor med. Wow. Prøv lige Jeg går ud! Hey, alder 16. OK, hvad betyder profilnavnskrabber folks numser, specielt hvis det er dinglereps? Singlereps, dinglereps. Hvad er dinglereps? Det er når du har røv på hånden, og det cruster. Det er rent komisk. Hvad med dig? Hvor gammel er du? Hvilken by bor du i? Hvilken by bor du i? Paris, Midtjylland. Hvad med dig? I kaster over, når du er dreng eller pige. Så sendte han en eller anden pige her, ikke? Eller det var mig, der sendte. Er I klar til at se ham? Ja, tak. Nej. Ja, tak. Kom du lidt. Nej. Status taget af min smukke, søde og dejlige kæreste. Ja, tak. Er det ikke lækkert, eller hvad? Er det ikke lækkert? Bro blev snydt på fulde 5. Er det kæresten? Det ved jeg ikke. Nå, det der, nej, det der, det er guldbrød. Det er Guldborg. Det er guldbrød, det er sgu da guldbrød, det er sgu da ikke kæresten, bro. Ham er lige en, der går i fucking 6. klasse, ham der. Ja, altså. Prøv at se, man kan endda se Nippelsen. Det er lækkert. Jeg elsker det. Tak for invitationen, Bjarne. Hvad så der? Han droppede da nyt album. Jeg kalder den autistdansen, den her. Hey, jeg kommer lige over til dig. Fuldstændig brænder i mine fødder. Stephanie, gør lidt af, kan du stå og filmer det her i stillhed. Det gør det faktisk endnu værre, at vi står og danser i stillhed. Ej, satan. Der var en, der faldt i. Jeg lagde ikke mærke til det. Sjov, mand. Nej! Længe leve kontanthjælpen. Længe leve kontanthjælpen. Jeg siger tak for fest og det hele, men der er vist et eller andet job herinde. Jeg kender godt din type. Kender du godt min type? Jeg kender godt din type. Det kunne lige så godt have været dig, der kørte ham ned. Kan du godt lide at sprutte, eller hvad siger Nej. Jo, og så vil du råbe alt muligt mærkeligt. Jeg kender godt din type. Jeg kan godt lide det der hakturen, spitterne. Nu skal der også på mig her. Det gider jeg ikke finde. Det er virkelig respektløst, det du gang i der. Det er virkelig respektløst. Se, så nu er jeg sådan lidt halvfucked der, ikke? Kan du tage den husalarm? Ja, så er det. Og Petit. Bravo 12 kører præcis til husalarm. Skift. Shit, jeg kan høre politiet. Det ser farligt ud, det her. Nej. Hvad nu? Det er sådan en type. Dem kender jeg godt. Hvor svin. Ligger de på lur? Ja, det gør de. Vent lidt bare på, at vi kører, så går de ind og tager huset. Jeg vidste godt, jeg har ikke tået det der sted. Det er jo det. Det er jo den Kan du høre mig, Frost? kommende aftale, vi har, tænker jeg. Ja, jeg kan høre dig. Han står i foran huset og står og ryger cigaretter. Hvor det bliver nødt til at løbe. Jeg sidder Ja, og har en stikker i mit hus. Hey. Ja, hey. Goddag her. Godmorgen. Ikke godmorgen, goddag. Godmorgen. Bor du her i området? Jeg er lige kommet af fra et busstop et sted. Jeg venter på min Svend, han kommer og henter mig. Nå, okay. Den bil, der holder der, den kan du ikke nå til, vel? Hvad for noget? Den bil, der holder der, kan du ikke nå til, vel? Nej. Nej, okay. Det er fordi, vi har fået, at der foregår noget mistænksom her i området. Er det derfor, der kommer alt muligt bag mig nu, eller? Nej, det ved jeg sgu ikke. Jeg har ikke set noget her i området, der skulle være lidt mistænksomt. Ikke umiddelbart. Jeg har fået en alarm herinde fra mit hus. Ja, okay. Det er i orden. Det ved jeg ikke så godt. Kom, det er mindre suger på bil nu. Kom, Jack. Er vi i gang med en aktion her? Nej, jeg skal lige se, at jeg har lige fået et opkald. Ja, jeg hører godt, hvad de sagde, du sagde. Skal jeg gå med? Nej, vil du bare stå der herude? Nå, okay. Jeg kan godt være social støtte. Ja, så bare stå herude, så jeg mere. Ja. Der kommer Fuck, jeg skal bare suge kokain nu, mand. De kommer ind nu. Jack, hvor fanden blev... Jack for helvede. Stå med lommelygten, der er kokain, noget mand. investigation. Så læg lige noget op på bordet, for fanden. Jamen, det gør jeg fandme også. Jeg er lige ved at ryge i skabet. Jeg kan ikke huske, hvad det er for en bøtte, jeg har lagt i lort i. Ved det godt, jeg er derinde. Ja, Det er politiet. Hvad fuck laver I, mand? Det er vores hus.
Det er det. Det er det. Vi har fået en alarm, hvor der er en, der har... Og hvis du trækker ikke den der væk, så Du hakker jeg dig pakker ind i lige mit den hus. der væk, og det er nu. Ja, jeg er I kan ikke ikke for komme ind din i vores taser, hus. mand. Pak Sådan den Du kan da ikke bare poolkø komme ind væk og nu. stå og true mig med. Wow. Prøv lige at hjælpe derovre. Så bryder I bare ind i vores hus alle sammen, eller hvad? Jeg tæller til 3, og så har du pakket den poolkø væk. Hvad foregår der? Ja, hvis du pakker dit væk, du skal ikke stå med et våben ind i mit hus. Jeg skal nok lade være Så med går at jeg se på fandme dig. over i skuffen og henter Nej, havlgevær. Det kan jeg love dig for. Bare rolig. Åh. Nu taler vi sammen. Hvordan Hvad? kommer vores coke, sgu da? Nu skal I høre, hvad der foregår. Det der foregår, det er, at vi har fået et opkald for cirka 10 minutter siden om, at der er gået en alarm hernede. Og vi har ledt området rundt i fuld kadaver. Og døren er stået pivåben. Jeg har også fået en alarm på min telefon. Og I skal bare lige høre her. Jeg har talt med frøken Jefferson herinde. Og hun var hamrende bange, fordi hun sagde, at der var mænd, der var trådt ind i hendes hus. Ja, Jeg har bedt det er hende hende, der er om- den skizofrene kælling inde Jeg ved er lige i naboen gang ved med at siden af snakke. igen. Sådan Du der. Pak kan da ikke den bare komme ind og stå og Ja, ja. slumre med. Wow. Prøv lige at hjælpe Jeg går ud! Hvor er den psykopat skizokælling henne? Hvad for en psykopat Åh, skizokælling? kraftedeme herovre, mand. Hvad for noget? Hallo? Er det her, der går ind i vores hus, eller hvad? Hvad fanden, Du skal mand? ikke stå og puste op, mand. Nu stopper I. Puste op, mand. Nu stopper I. Han fronter altså ham til at starte med, ikke? Hvad? Du slår du kraftedeme Nu kommer af, du mand. med her, eller så giver jeg dig taserskud. For hvad? Jeg står Du fredfuld. kommer jeg er med ikke her. engang Nej, du er i gang med at flygte. Så går jeg fandme. Nu kommer du med Hvor her, fanden er eller din så ven nægter henne? du også at følge anvisninger. Jeg har da ikke nægtet noget. Godt, vend ryggen til. Jeg stjal min bil. Vend ryggen til. Jeg har da nogen bevis på, at jeg lavede noget kriminelt. Vend ryggen til, og så tager vi den bagefter. Ellers så nægter du at følge anvisninger. Ja, jeg nægter, fordi Hvor jeg er ved, der vores ikke, bil jeg henne? ved fandme, at der ingen dommer er, så det bliver sur røv for Det jer. var... Jeg Fandme, det er ikke tæller ærligt. til 3, og hvis du ikke vender dig rundt, så Hvad får er du vores bil? indsigelse. Jack, Hvad jeg sker løber der nu. med deres bil? Lige frost. Jeg kommer så meget efter dig, det kan jeg godt love dig for. Har du stadig brug for hjælp, makker? Ej, kør du bare ud og hygge dig, ikke også? Tudelu, huset det er frit. Overgiv dig. Kæft, hun er nem og større, mand. Kæft, du er dum. Det var sød, vi. Hey! Kør! Stop, stop, Nej, stop, nej, stop. Kør! Nej, nej. Hvad helvede, mand? Jeg kan godt mærke, at det er derfor, jeg ikke tager vagter om aftenen, fordi folk de kan simpelthen styre det. Jeg ved bare her, Frost. Har du mistet politivognen? Selvfølgelig har det det. Man hopper ind, og så slår han mig lige i hovedet. Åh, nu kommer Jeg han bare tilbage. pis på dig, Gyldholm. Slap Ja, af, det- mand. det er Det var godt. for sjov. Det var en prank. Så ud og Yes. så løb væk. Ui. Nej. Nej, det er synd for hende, jo. Det er jo synd for hende. Hun bliver jo snørret, mand. Ja, Frost roligt, vi har. Hvad mener I med hund? Ja, du bliver snørret, mand. Hold Hvem er kæft, det, der ikke er håndjern ud af bilen? Ja, jeg skulle da håndjern. Gyldholm har sat mig i håndjern. Nej, ui, vi kom. Jeg vil sige noget. Jeg vil ikke i håndjern. Du skal ikke taste mig, du skal. Og for helvede, Frost. Dit rød over satan. Dit rød over satan. Altså, det er lidt ligesom at se amerikansk tv, bare live, det her. Ej, Tag run igen. At du har forhåbentlig låst køretøjet. Nej, det har du ikke. Og kæft, du ring til det der. Så for satan! Efter ham! Kæft, du ring til det, Gyldholm. Nu skyder jeg! Nu skyder jeg! Du skal sgu da ikke skal snakke jeg- med mig. Kom nu for helvede i gang! Altså... Det var ligesom at se amerikansk tv, men... Jeg har ondt af er jer! ulovlig! Altså, jeg har ondt af jer, det er derfor, jeg prøver at hjælpe Altså, jer. jeg har ikke flere tilskud. Og jeg kommer ikke til at tackle, jeg giver ikke tackle. Så. Så kom! Skynd dig Det er for jo ikke helvede! fair, Gyldholm. Kom nu, jeg har ondt af dig! Sådan, mand! Sådan! Han er i min varetægt nu. Rolig. Alt under kontrol. Gyldholm, det er jo ikke fair, det der. Han hjælper dig. Det er godt. Altså, så sgu lad os selv, lige at i det de mindste gik sige i det. farvel til hinanden her, ikke? Tak for hjælpen, bror mand. Selvfølgelig, bror mand. Om på den bus, om på den vej, jeg vil sige. Hej, din frække fyr. Er det dig, der er bilforhandler? Her, jeg står lige, jeg står lige for en samtale. jeg skal bare lige handle, så er jeg der. Prøv lige at slappe af, rødhåret. Jeg vil bare spørge, om han var. Her, jeg informerer dig bare lige, hvis der har en samtale. Jamen, jeg vil bare høre, om han var. Og det var det. Ikke? Ja. Det er sgu. Men nu står vi lige for en samtale. Det er ret ubehøvlet at bryde ind i en samtale. Det er nummer 6. Jeg kan godt lide sex. Okay. Det var utroligt. Du stopper aldrig, hva'? Vi kender hinanden, om det er en eller anden prank eller den anden. Nej, det gør jeg desværre ikke. Og så fyr, fik du kigge på noget? Pækhovedet, han er med mig. Hallo? Røvhul? Nå, Tjofi? jamen var der ikke andre kunder her, eller hvad? Jeg kan da ikke forstå, Nej, der var sgu da... det er jo mere Nå. tørt end mit sexliv herinde. Altså, det var bare kun de der to, og så også to. Nej. Ja, bevares. Hvad skal jeg gøre for dig, altså, så? Der er Du den har fået der... med dig frem i køen og det hele. Jeg kan du ikke lige gå lidt længere væk? For meget tæt på, altså. Så klirer jeg. nej, jeg kan godt lide at ændre dit luft. Men det er fordi, der er sådan en gammel spand fra 60'erne, jeg gerne vil have. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad den hedder, men den der spand der. En ordentlig gammel boble.
En gammel boble? Jamen, jeg kan lige prøve at se, om jeg kan hive den frem, hvis du kan se den. Ting, vi så på YouTube. Er det sådan en motherfucker der? Ja, En voldsom fisse-destroyer, der skulle du have fat i? Ja, fisse-magneten! Fisse! Okay, jo. Den kunne jeg godt tænke mig. 35, ikke? Var det ikke det ben over, eller hvad fanden var det, vi var ude i? Kan vi ikke bruge dig prisen? 33,5. Jeg er en fattig mand. Jeg kan slutte din tær, hvis der er. Nej, det skal du fandme ikke gøre. 33 siger vi så. 33. Jo, jeg giver ikke de der skæve tal der. Ja tak. I like that. Ja, selvfølgelig spidskin. Ikke kalder mig sviske, det er jeg godt koncentreret på, altså. Det er da jo blacklistet dernede fra, det er helt sikkert, nu skal ikke bede om. 573 spidskin. Hans fejl. Det er mig. Stop med at kalde mig sviske, og så kommer du aldrig til at købe noget igen, det kan jeg fortælle dig, altså. Okay, mit navn det er hans fejl. Var det 573? Okay. Ej, og den er skrigende rød, den der. Ah, det er forfærdeligt. Det er, du skal regne med, acceleration, det er 0. Det står der på papirerne. Jeg ved ikke lige, hvad det 0 betyder, til 60 på et tidspunkt. Eller aldrig. Det, jeg har solgt en af dem. Hallo, kan man sætte sådan en sådan skærm i, hvor man kan se YouTube-videoer? Nej. Det er fordi mig og min kammerat, vi blev meget hit på sådan nogle videoer for sådan 10 år siden, hvor en han spiser chokolade med lavt kniv. Ved du hvad, det tror jeg sgu ikke, at generatoren kan holde til. Du skal opgive det der. Hvad med til YouTube? Det er fuldstændig spild af 10, altså. Du kun taber dig den, altså. Nej. Min favorit-YouTuber, det er en, der hedder Manny, mand.